kaldt det AI-nissedril. Altså nissedril, hvor forældre beder kunstig intelligens om at lave en video med drillenissen, så forældrene så kan vise det til børnene, hvad nissen har lavet i løbet af natten, for eksempel. Jeg fandt nissen i nat og sådan noget, ikke? Men spørgsmålet er, om det er en god idé, om det er hensigtsmæssigt. Og det kan vi jo så lige finde ud af. Nu kan vi sige godmorgen til jer to. Thomas Enemark Lundtofte, du er lektor med speciale i børns medieforbrug. Og godmorgen til dig også, Camilla Ravn Christensen. Du er mor til Noel på 4 år, og så har du en bonussøn Malte på 8 år. Ja. Og vi skal jo starte med dig. Ja. Det er jo dig, der står for den der nissedril derinde. Ja, det er det. Vil du ikke fortælle lidt om, hvordan det foregår hjemme der? Jamen altså, jeg putter min datter først og fremmest, og så går jeg ned, og så finder jeg på idéer, hvad jeg kan lave med ham her nissen. Mm-hmm. Og så jeg tager inspiration fra både Google og TikTok og diverse sociale medier, og så går jeg bare i gang med at rydde alt, hvad jeg kan, og rode og putte mel på gulvet og sukker, hvad jeg nu lige finder på. Og så tager jeg det her billede, og så lægger jeg det ind i den her app i Krok, og så skriver jeg, hvad jeg gerne vil have nissen til, som passer til det, at den for eksempel ligger på gulvet. Okay, så det meste af det er sådan, altså fuldstændig klassisk nissedril. Ja. Det er ikke dovent, men du lægger ligesom et ekstra lag på. Hvor stor en del af det her nissedril foregår ligesom ved hjælp af kunstig intelligens? Nogle dage, vil jeg sige. Nogle dage, der kan også bare være kedeligt, og så bliver det bare lagt på gulvet, eller lavet forskellige lege. Og så lader jeg være med at gå ind og sætte den i krop, fordi så er det bare kedeligt nisse, der er der. Lad os lige se nogle eksempler på det, du har lavet til dine børn. Ja. Nu har jeg set den her video et par gange, og jeg er stadig ikke helt sikker på, hvad der sker. Hvad er det, den her nisse hopper rundt oven? Han hopper op på en pande, hvor han har lavet små spejlæg af de her små sukker. Og så synes han ikke, at de er gode nok, så han hopper op og bliver så på den. Tror dine børn på det? Ja. Okay. Det gør de. De køber bare, den er helt ægte. Ja, lige den der gør de, ja. Og det er sjovt. Der er også nisse og en vaskemaskine. Ja. Hvad får vi her? Nej. Jeg ved ikke lige, hvad de har lavet. Nej. Og så viser du dem om morgenen. Og sådan noget. Okay, og hvad snakker I så om? Lige med den her video, der havde jeg også Malte, min bonussøn, der var her den weekend. Og de gik jo ud på toilettet, og så de, at den her bamse var inde i, og løb ind til mig og sagde, Camilla og mor, hvad sker der bamsen, når nissen sidder i vaskemaskinen? Og jeg var sådan, det spiller jeg med på, og siger, kan vide, om jeg vil hjælpe mig med at lægge tøj sammen, eller vasketøj, eller ville ind og have en karuseltur ind i trumlen. Og så hjalp vi bamsen ud, fordi vi kunne se, at nissen var jo ikke stærk nok til at kunne få en stor bamse ud. Nej. Og den køber de bare? Ja, det gjorde de, og de snakker om den hele dagen. Thomas, altså du har beskæftiget dig en del med, hvordan børn interagerer med medier. Ja. Kan børn godt forstå, selvom de leger med, at det bare er en, altså er det bare en leg, eller vil det være virkelighed for? Jeg tror, man kan sige, at der er noget med, at man hele tiden forhandler imellem det der med den fantasi, der er i legen, og så den virkelighed, som legen jo også har brug for at kunne fungere. Altså teknologien er jo på sin vis virkelig nok, men det den skaber, det er noget, som der føles uvirkeligt, og som jo også altså, ret beset er uvirkeligt, kan man sige. Så det der med, om børnene tror på det eller ej, eller hvad for nogle problemer der eventuelt vil være ved det handler jo egentlig alt sammen om, hvad det er for en forhandling, som man laver om fantasi og virkelighed. Og der kan man sige, at børn, de er jo rigtig gode til at gå ind i legen. Så for dem er det måske ikke super afgørende, at man i de her situationer skelner meget hårdt imellem fantasi og virkelighed. Fordi der er noget med, at legen den skal kunne fungere, fordi det føles rart, og det føles spændende, og det er en måde at udforske den her fantasi, der så handler om nisser i det her tilfælde. Ja, nu er det lige nisser, der er genstand for den fantasi der. Og jeg synes lige, vi skal se en video mere. Ja. Du satte den i fængsel? Jeg har ikke. Hvem har det? Det er min forlover. Hvad er I gang i? Jeg tror, han blev træt af, at han skulle rydde op efter nissen om morgenen, når han kom op. Og så fik han nok. Har du haft lyst til at inddrage dem i, at det er AI-videoer overhovedet, eller vil det så fuldstændig som en leg noget der? Jeg tror lidt lejen vil være ødelagt, men jeg tror også inderst inde, så ved min bonussøn det er i hvert fald godt, at det er mig, der laver videoen, men han kan ikke rigtig forstå, hvorfor at den er på gulvet, og den har lavet de her ting. Der tror jeg ikke, han er nået til nu. Okay, så og min datter, hun er bare
helt med på den. Ja, hvor er det godt. Camilla er jo slet ikke, du er slet ikke den eneste, der bruger AI til at lave de her juledrillerier. Julie Bæk, vil du ikke komme ind i sofaen og i samtalen? Du er børnepsykolog hos Børns Vilkår. Godmorgen. Julie, fra din stol, ikke? Ja. Er det så en god idé at lave de her AI-nissedrillevideoer? Jeg tror, man skal tænke, kan det være skadeligt at lave de her videoer, eller er det nødvendigt at lave de her videoer? Man kan sige helt overordnet, så er det jo nogle heldige børn, der har forældre, der har tid og overskud til at lave nisseløjer hele december og engagere sig en hel masse i det. Så man siger, jo yngre barnet er, jo mere, som du også er inde på, vil fantasi og virkelighed blande sig sammen. Og yngre børn har svært ved at skelne mellem de ting. Så for nogle børn, så kan det måske virke mere forvirrende, end godt er. Og nogle børn vil måske blive skræmte af at se en video af en levende nisse, der gør et eller andet hjemme hos dem. Hvis i nogle familier, så kommer man også til måske i løbet af december at ty til. Hvis ikke du gør det, så kommer nissen ikke. Eller hvis du gør sådan, så er nissen sød. Og hvis jeg så også ser videoer, hvor den er virkelig, så kan det måske virke skræmmende. Så man kan sige, som forældre får man en opgave med at holde øje med, synes mit barn det er sjovt, synes alle mine børn, at det her er sjovt og spændende. Eller er der faktisk nogen, der bliver lidt forskrækket over det. Thomas, du nikker meget anerkendende, som om du er enig. Kan du også se det sammen? Ja, fordi at jeg tænker, at det du peger på, det er, at forældre de kender jo deres børn som regel, og kan fornemme de her signaler, der er på, om det er skræmmende, eller om vi har brug for at, hvad skal man sige, affortrylle nogle af de her ting, der har med næsten at gøre, for lige at kunne stabilisere situationen lidt igen. Og så kan jeg jo som medieforsker ikke lade være med at få øje på den her pointe, der er i, at det her det har et potentiale for noget teknologiforståelse, ikke? Altså at man får mulighed for at se, hvad er det man kan med nogle af de her nye teknologier, som vi jo også støder på alle mulige andre steder, hvor der måske er nogen, der vil snyde os med nogle lidt andre motiver, end den her dejlige leg, der kan foregå hjemme. Kan man da opleve det der, at måske især for den yngste, for Noella, at det kan være lidt forvirrende og lidt skræmmende, at næsten laver alt muligt midt om natten og sådan noget? Jeg har ikke sådan konkret set, at hun er blevet skræmt af den. Hun har da haft nogle dage, hvor hun har sagt, at hun ikke lige vil tage fat i nissen. Og de kom ind og sove igen, men ligefrem skræmt, det har jeg ikke set. Altså det første, hun siger, når hun vågner om morgenen, det er, har nissen lavet drillerier, mor? Jamen det ved jeg ikke, du må gå ned og kigge. Og så har den jo som regel gjort. Altså noget af det, som jo også bliver diskuteret i forbindelse med det her AI inde i nissendrilleriet, det er jo sådan, er det lidt lammende for børnenes fantasi og vise dem præcis, hvad der er sket, i stedet for, at det er en hel verden, de får bygget inde i deres hoveder i løbet af december. Gør det noget med børnenes fantasi at have den her skærm til rådighed? Man kan sige, i mange familier, så vil det her nisseri jo være en del af julens magi, som netop er det her med, at vi går og forestiller os, hvordan er det her sket, og hvordan må den se ud, og er den stor eller lille, eller hvordan foregår det. Og der kan det blive meget konkret, som jo for nogen igen både kan være sjovt og spændende, men som måske også for nogen, så kan det måske tage lidt af det der magiske, fantasifulde af det. Og altså vores fantasi, bliver den decideret, kan man sige, den bliver ødelagt af at blive det vist, eller bliver den bare rykket et andet sted hen? Jeg tror, at tage det for langt at sige, at det har en skadelig virkning, at lave AI-genererede nissevideoer. Men man kan sige, selvfølgelig er det en del af alt det, hvor at vi bliver mere og mere konkrete og viser børn flere og flere ting, som de måske før kunne gå og forestille sig og have fantasifulde tanker omkring. Thomas, synes du, man skal sætte folk eller børnene ind i, at det er det, man gør? Det synes jeg måske ligger i en naturlig forlængelse af det, men jeg skal ikke sidde her og være fortaler for, at man med det samme viser bare roligt, at video er lavet på den her måde. Men der kan jo godt være en dimension af det, der handler om, at man, altså hvis man er interesseret i at bruge det her som et redskab for også at lære sine børn, hvordan at man kan nogle ting med kunstig intelligens og de her teknologier, det er baseret på, jamen så kan man jo vælge at vise appen frem og sige, prøv at se, det er sådan her, jeg har lavet videoen, fordi en rigtig nisse, den vil jo aldrig kunne blive filmet på et kamera. Og så kan legen jo fortsætte på den måde, hvor man ligesom har mulighed for at se, hvad er det teknologien kan, samtidig med at legen kan leve videre eller noget lignende. Men jeg synes også, at det er vigtigt at pege på, at hvad skal man sige, det der med at blive fortrolig med de her teknologier har en pointe i sig selv,
netop som jeg var inde på før, fordi at det er jo noget, vi støder på alle mulige steder, og lege kan være en rigtig god måde at få nogle erfaringer med det, så man også ved, hvad det er, man møder andre steder. Ja. Men altså, efter du har hørt det her, kan man ikke også, tænker du så, der er måske lige noget i min tilgang til AI nissedrilleri, der lige skal fintunes, lige laves lidt om, eller er det sådan her, jeg har gjort det helt perfekt fra starten af? Jeg vil ikke lave noget om. Altså den glæde, jeg ser i min datters øjne, når hun ser videoerne, og når hun ser, hvad næsen har lavet, det er det hele værd, synes jeg. Og hun ved godt, at man ikke kan filme næsen, når den er hos hende, fordi en næse kan, som du også siger, ikke filmes, for en næse må ikke vise sig for mennesker. Så den bliver bare en bamse og en stiv bamse igen. Og den kan kun laves på videoer. Jeg synes, det lyder helt hyggeligt. Vi skal have tusind tak alle tre, fordi I kom. I kan være meget mere rolige. Ja. Vi skal også have en vejrudsigt. Vi skal lige høre lidt om torsdagens vejr.